Hej alle sammen og velkommen til Niklas og Monopolet. Til at hjælpe jer derude med jeres dilemmaer har jeg i dag med mig Rie Laursen. Ej, oh my god, det er bare så stort at være her sådan for real. Og Døv Dennis. Dennis. Mm-hmm. Velkommen til. I lige måde. Nå, men jeg spurgte jer derude, om I ikke havde nogle dilemmaer, som I kunne tænke jer at dele med os. Og så kunne det være, at vi sammen kunne finde en løsning på dem. Så her der kommer dagens dilemma. Så har jeg nogen igennem? Ja. Og hvem snakker jeg med? Ja, du snakker med mig. Hej mig. Har du et navn, eller vil du gerne forblive anonym? Nej, det er fint. Du kan kalde mig Rim. Kan vi kalde dig Krem? Dennis, jeg tror han siger, han hedder Jim. Er det ikke også, hvad jeg siger? Dumpen, mand. Jim, prøv lige at høre her. Er du meget grim? Jeg forstår ikke helt. Nej, Jim, det tror jeg heller ikke, min medpanel gør. Har du eventuelt et dilemma, vi kunne hjælpe dig med? Altså, det vil være en god start. Ja, det har jeg. Fedt. Hvad siger I? Har han fedt? Hvad siger I? De siger, at han både er grim og tyk. Venner, tag sammen. Okay? Ja, undskyld. Thumbs up, Niklas. Ja, tromsok. Værsgo, Jim. Jamen, jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det på min accent, men jeg er jo ikke 100% dansker. Ja, altså, der tror du, vi er gået sådan helt væk fra vindruen, eller hvad? Vindruen? Altså, hvad snakker du om? Det må du undskylde, Jim. Du fortsætter bare. Jamen, jeg føler, at jeg fra Danmark har taget rigtig godt imod mig. Men jeg oplever desværre stadigvæk, at der er nogen af jer, der kan finde på at råbe nedladende ting til mig. Og sådan være meget hård i munden. Jeg hader at have hård i munden. Ja, også mig. Og fnugrøden gør det ikke ligefrem bedre. Jim, er du her stadigvæk? Ja, det er jeg. Super fedt. Du sagde noget med, at der er nogle danskere, der har sagt nogle nedladende ting til dig. Hvad kunne det for eksempel være? Jamen, det kunne for eksempel være, når de kalder mit hjem for en ghetto. Bor du i Netto? Gud, oh my god. Du er tyk og grim, og samtidig bor du i Netto. I Netto, Rie. Jim, må jeg lige spørge dig, hvad du vejer, for du lyder ikke særlig tyk. Rie. Nej, nu skal du tie stille, Niklas. Prøv lige at høre her, der er så mange mennesker, der overgør deres vægt. Og prøv lige at høre her. Det får dem til at føle sig så utilpasset, så de halve kunne være nok. Og sådan skal Jim ikke føle, okay? Så skal Jim overhovedet ikke have det. Så nu skal du lige lade mig og Jim lige tale, bare lige lidt. Bare lige lidt tid, meget hjem, okay? Alene, uden dig. Forstået? Hvad vejer du, søde? Det ved jeg ikke lige. Altså, jeg er ikke en vægt. Ej, men prøv lige at høre her, Jim. Hvis du bor i Netto, kan du så ikke bare bruge Netto-vægten? For helvede. Der røg vi vist lige af sporet igen, Jim. Er der nogen ting, som du vil tilføje? Jim, har du Facebook? Det var bare fordi, jeg kunne rigtig godt tænke mig at se, hvor grim du egentlig er. Nej, jeg har ikke Facebook, men jeg har Tinder. Jamen, det går jo ikke, hvis du er grim, velskat. Nej, men forstår du... Prøv lige at høre, er det ikke meningen, vi skal hjælpe dig med et dilemma, eller hvad? Er det ikke ligesom derfor, vi er her? Kan du ikke bare tage en pose over hovedet, her grim? Nej, hvor er du fjollet, Dennis. Det er jo det, han har sin burka til. Hey, stop nu. Bilka? Jeg troede, vi snakkede om Netto. Nej, Dennis. Burka. Nå. Jeg tror sgu ikke, vi kommer videre med det her. Undskyld, fordi jeg ikke kunne hjælpe dig med noget. Men jeg kan ikke arbejde med det her. Det kan jeg simpelthen ikke. Nå, okay. Sur mok, altså. Men Dennis, så tror jeg sgu det er op til os at slutte det her af. Futte det af. Det kan jeg hjælpe med. Det, ved du hvad, Jim, det er nok ikke så godt. Er du sikker? Bombesikker. Aha, jeg forstår. Tusind tak for hjælpen. Nu ved jeg, hvad jeg skal gøre, hvis jeg føler mig uretfærdigt behandlet. Fuck. Gok? Jamen, super meget tusind tak, fordi I kiggede med. Ja, også tak, fordi I lyttede med. Det var bare super dejligt, så hej.
I'm in love with the shape of poop. Who like do? Last night I shit in my room, and now my bed sheet smells like poop. Every brand new. I'm in love with the shape of poop. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.